til min video. I dag skal vi spille noget mod en anden. Ja, det bliver godt. Så går vi i gang. Jeg gør lige 21 sekunder. 19, 18, ja, 16. Går vi i gang. Ja, det var så det, vi kunne nå i dag. Husk at like og abonnent, og vi ses i morgen. Farvel.